kæft, hvor er det længe siden, jeg var ude i sommerhuset, mand. Det var da helt vildt. Der er også kommet lang græs og blade og sådan noget. Hold kæft, hvor er det længe siden, jeg var ude. Det er helt vildt. Hold kæft, det er sgu flot nok herude, selvom der ikke er nogen blade på træerne og det samme hyggelige miljø. Kig herud. Der ligger sgu lige et par fodbold og min skimboard stavre. Fuck, hvor er det længe siden. Det er længe siden, jeg har brugt det her skimboard. Det kommer jeg til at bruge en masse til sommer, mand. Og selvom det er koldt og det er vinter, så er der altså allerede ved at komme skud på, på bladene, eller på grenene. Så det kan jo kun betyde, at vi er på den rette vej. Det er første juledag, og julen er lige overstået, så nu der skal vi egentlig bare snart have det sommer der. Hvad er så YouTube, man? Velkommen til. Mit hår, det sejler virkelig meget. Det er også ligegyldigt. Glædeligt nytår til alle sammen. I dag der er det nytårsaften, og jeg skal hjem til Viggo. Nu vil jeg egentlig bare gøre mig klar, få pakket mine ting, gå i bad og få gjort mig klar. Og så skal vi bare mod Viggo. Se, jeg har fået de fedeste nye klipklapper i julegave, mand. Ej, nu glæder man sig helt til sommer, jamen. De andre, de er helt nedslidte, så det er lækkert med nogle nye. Lige for noget nytårshatte og alt muligt lækkert. Der er så nok med noget på YouTube. Jeg har faktisk fået gjort mig nogenlunde klar. Jeg mangler, jeg er lidt i skodilemma. Jeg ved ikke, om jeg skal have mine fine sko, hvor sko jeg har, eller om jeg skal tage mine Vans på, som er dem, jeg nok tror, det bliver. Men håret, det sidder faktisk lækkert. Og jeg har fået min fine skørt på. Så vi skal hjem hos Viggo, vi har pyntet lidt op. Vi mangler lige lidt op. Der er også først en time til gæsterne kommer. Vi lige startede en stream her. Dixon er inde, han skruer skål. Viggo drikker bare, jeg drikker selvfølgelig Pepsi Max, fordi jeg drikker ikke alkohol. Skal vi smage? Det er også et af de allerbedste. Og så noget iskold. Den er så god. Første gang, næsten er første gang, jeg drikker, smager den bare. Ej, hvor smager det dårligt, chat. Nu kommer Jack. Og jeg til, why not use... Så er Hule og Jones kommet. Vi ser nytårstale. Dronningstale. Og jeg ved ikke, hvad de andre laver. De kan ikke komme endnu. Men der er pyntet op. Velkommen, streng. Jonas, han ser fresh ud. Han har sikkert lige bare en fed dag. Og Hule, han er også brandvarm. Så vi skal ud og fyre af, og vi har... Are you drunk, Jack? Ja, I am. Klokken den er 7, og han er pissefuld, som du kan høre sagt. Han er pissefuld. Og vi har en stor fontæne her, vi lige skal fyre af, ikke også, Viggo? Shit, man. Vi laver lige en dobbelt thunder shot her. Ja, det gør vi så ikke. Nu jeg ved ikke, hvor alle de andre er henne. Jack, han ligger og sover. Og Jonas er tænkt det for væk. Jeg ved ikke, hvor det er, men Mathias han chiller bare. Viggo han er lidt stiv, og Hule han er lidt mere stiv. Så det er fedt nok. Han er pissefuld. Han er pissefuld. 30 minutter tilbage, 2020. Ha' et godt nytår, boys. De er selvfølgelig stive, så de kan godt mærke, at de siger, at jeg selvfølgelig skal have en fornuftig fyr dag her. Er det ikke her? Jo, der er lund. Det er altså en stor batteri her. Jeg fik det gratis med for... Det går hele området rundt omkring. Godt nytår, drenge! Store motherfucker, vi har lige fyrt de tre største batterier af, nu der er det allersidste store her. Vi har kun fire drenge, som sagt. De andre de sover og smutter, så... det går helt amok derhen, mand. Og kæft, hvor er det flot. Nu er det altså en stor motherfucker her. Okay gutter, nu er vi klokken så ramt 2:30, og mig, Mathias, Viggo og Silas, vi fester stadig videre. Jeg ved ikke, hvad fuck Jonas Papst og Mathias Tinglef laver, mand. Vi har ikke brug for mere, vi hygger stadig. Yeah! Vi har sprunget det slår du lige ud. Og vi holder en anden. Maddie, han... Maddie, Frød og Tim. Viggo, han står og viber. Hold da kæft. Nå, YouTube, hårdt det sejler. Jeg kan godt mærke, at jeg første gang, jeg lige har drukket lidt alkohol. Men det er ikke så galt. Men jeg var en fornuftig at sige, at vi skulle hjem, fordi vi har fyldt lidt krudt af. Men vi har stadig alt for meget krudt tilbage, så vi ved ikke, hvad vi gør med det. Jeg tror bare, vi gemmer det til morgen. Vi vil hygge videre. Jeg ved ikke, er nogen af jer, der er trætte? Nej, man! Vi er fandme ikke trætte, man! Jeg er så lidt fisk, man. Mathias, lidt, man. Hvad siger vi til det, Viggo? Hvad er klokken? Klokken, den er...
kvart i fem. Så nu, jeg ved ikke, de har fucking efterladt mig. Hun lader sig her. Ja, og vi går bare gå indenfor. Så nu er jeg alene herude i skuret. Så nu hører vi noget musik her. Vi chiller lidt. Så vil jeg lige pakke lidt af mine ting. Bare lige have lidt computer med sådan noget. For det var egentlig meningen, at jeg skulle streame. Det fik jeg også gjort. Ikke så længe stream, men en lille hygge stream. Så det var dejligt. Så nu skal jeg lige pakke sammen. Og så skal jeg. Så skal jeg sgu hjem. Den dem bliver ikke om den her drøm. Yeah.